En hurtig gennemgang af hvordan du kan bruge den her boligportal i Aalborg, boligaalborg.dk, som du ser her. Det er et lille kig ud over byens havn, set fra et af de højeste bygningsværker i byen, Hotel Hvide Hus. Men som du kan se, jeg har en menu med en knap her, der hedder Aktuel ledig. Der kan du ved at klikke på den komme ind i et skema, hvor der ligger, hvad der er til rådighed lige til enhver tid. Der er nogle ID-numre, som karakteriserer hver enkelt lejlighed. Så er der et link, således man kan på den der. Så er der en lidt større kort over byen Aalborg, og der er byen delt ind i sådan nogle lavkageudsnit. 2A, det er fra Vesterbro og så ud mod vest. 2B, det er sådan Hasseris og Aalborg sydvestområdet. 3A, det er fra Vesterbro og så ud til Nordkraft og Karolinelund. 4A, det er det område, der hedder Øgadekvarteret i Aalborg. 4B, det er hele Vejgaard. Og så nord for fjorden, der har vi så Nørresundby delt op i en øst og en vestpart. Det er sådan systemet det er. Vi prøver lige at hoppe ind på den med den her lejlighed igen. Nummer 110. Det er en kæmpestor penthouse lejlighed ude i Vestbyen. Og generelt på samtlige sider, der er der et link her, der hedder flere billeder. Klikker man på den, så kommer du ind i sådan et diashow, hvor der ligger en 10-15 billeder. Og der trykker man så på den der næste knap, så er der nogle kanon store billeder her. De største blandt boligportaler, som du kan blive udsat for. Og rigtig pæne, sigende fotos, således man kan danne sig et indtryk af, hvad er der af muligheder i de enkelte rum. Ja. Som sagt, man bruger min side på den måde, at det koster ikke noget at være det, der hedder følger af Bolig Aalborg på twitter.com. Du kan se herinde på, altså det var nyheder-knap, så skal man klikke på den der lille lyseblå. Så kommer man ind på min Twitter-profil side, hvor har du ikke en konto i forvejen, så hvis du klikker der, så bliver du mødt af en lille pop-up vindue, hvor du bliver opfordret til at lave dig en Twitter-konto, fordi det er forudsætningen for at kunne modtage de små beskeder, som du ser her. Et tweet, det består af op til 140 bogstaver og mellemrum, hvor jeg så får plads til at skrive noget med, hvor mange værelser, et kvadratmetertal, et ID-nummer, en stedangivelse, sådan cirka. Her der er det ved Sygehus Nord, bum bum. Eller det kan være et gadenavn, som hernede. Og så fylder jeg den overskydende plads ud med lidt fornuftig snak, for eksempel udsigt til Østre Anlæg, eller det kunne være havneudsigt, eller det kan være noget med et nyt badeværelse, et eller andet. Når du får sådan en besked i din e-mailboks,
Så det du skal fokusere på, det er det der ID-nummer. Fordi der skal man herinde finde det ID-nummer, som der blev reklameret for i tweet-beskeden, og så klikker du på detaljer, går ind og kigger den an, om det er noget du kan bruge, og derefter kan du så enten give mig en besked på en e-mail, og den står her på forsiden, nede i bunden. Der kan du se her, OBP, og så @boligaalborg.dk. Du kan også vælge at ringe til mig på nummeret, der står heroppe i toppen. Det koster ikke noget at være registreret på nyheder-knappen som følger. Du skal lige være opmærksom på, at dem der er gratis brugere af min side, de har så 24 timer, hvor de må afvente, at dem der har valgt at være betalende brugere, det bliver man på den knap her. Dem der har valgt at være betalende brugere, formidlet 300 kroner, der opnår man et par fordele. Nemlig at man har det der 24 timers forspring til at komme ud og kigge en lejlighed og bese den. Og der er også den fordel, at du kan få den reserveret og lagt til side, hvis det er sådan, at du bor i Aarhus eller København, eller hvor det nu måtte være. Der vil du nok godt være sikker på, at der er noget at kigge på og forholde sig til, hvis det er sådan, du skal ofre en togrejse til Aalborg med udgift og så videre. Og det gør jeg gerne, men den service yder jeg kun til dem, som der er betalende brugere. De 300 kroner her, det er en engangsydelse. Jeg opkræver altså ikke sådan hver 6. uge 300 kroner, eller sågar 365 har jeg hørt, der er nogen der tager, indtil man finder en lejlighed, og der har jeg så det princip, det er 300 kroner en gang for alle, indtil månedsperiode. Erfaringsmæssigt så tager det en måned i gennemsnit, så har du en lejlighed. Hvis ellers at du har et nogenlunde realistisk forhold mellem det du betaler i husleje, og så det lejligheden skal rumme af faciliteter osv. Og der går så erfaringsmæssigt 2,5 år, inden at den bliver ledig igen. Det er gennemsnittet på lejemålene. Så det du skal gøre, hvis det er sådan du googler og er kommet ind på 2-værelses eller 3-værelses undersiden der, lynhurtigt hen på aktuelt ledig, ind i skemaet her, og så se hvad der er aktuelt er fri, og så kan du ligesom ringe til mig eller sende mig en mail. Den hvide her, det sker at jeg samtidig har noget sådan lidt mere erhvervsmæssigt. Det her, det er noget kontorfacilitet i Vestbyen. Lejlighederne, de er med grøn farve markeret i det der skema. Så det er sådan et system, det fungerer. Som sagt, kig den der med at blive betalt bruger. Fyld den mailformular ud her. Hvis du har nogle særlige ønsker, for eksempel at du har en hund eller en kat med og gerne vil have det, så skriver du det her. Jeg skal med det samme sige, det fremmer ikke muligheden for at få en lejlighed hurtigt, fordi der er ikke ret mange udlejere, der vil tillade, at man har hund eller kat
Men man kan selvfølgelig altid skrive det. Og så skal du lave en bankoverførsel fra din netbank til kontonummeret, der står her, 9044, og så 30 122 55 37. Hvis det er sådan, du er i tidnød og har været gratis indtil nu, men gerne vil over på betal bruger status, fordi der kom en rigtig fin lejlighed, som du gerne vil ud og kigge, og du vil være sikker på at komme ud med det samme, så laver du en PDF-kvittering af din kontoudskrift, der viser, at du har betalt de 300. Og den sender du så som sådan en vedhæftet PDF-fil til den e-mail, som jeg fortalte dig om i begyndelsen. obp@boligaalborg.dk. Og så kunne du eventuelt lige ringe til mig og sige, nu har jeg sendt en mail med en kvittering, og du gerne vil betragtes som betalbruger, så kører vi efter det. Yes. Som sagt, jeg har lejligheder overalt i byen, både Vestbyen, Øgade, Midtbyen og Nørre Sundby. Og det er så det. Tak.